at der er nogle ganske små effekter. At højere oppe går ugerne hurtigere, og ham, der er kastet derop, han ældes lidt hurtigere oppe på 8. sal end nede i stuen. Og hvis man har sådan en effekt, så betyder det jo, at foruden den levetidsforlængelse, som man tager over fra den specielle relativitetsteori, så har man en almen relativitetsteori-effekt, at ugerne eller ældningen går lidt hurtigere højere oppe. Og når man nu skal regne ud, hvordan er bevægelsen fra en begivenhed, og den ene begivenhed kunne være, at jeg tager et ur eller noget andet, og det forlader min hånd og begynder at flyve op i luften. Og så den anden begivenhed, det kan være, at jeg griber det igen. Og nu kan vi så tænke os, at jeg havde en hel sværm af trillinger eller tusindlinger eller sådan noget, som forlod min hånd og bevægede sig i mange forskellige baner fra den ene hånd over til den anden. Og netop mødte den anden hånd i det rigtige øjeblik. Den rigtige begivenhed. Så holdt de møde der. Og så skulle man altså efter dette mindste virkningsprincip, eller vi kunne sige nærmest den største aldersprincip, regne ud af ham, der med alle effekterne, dels tyngdekrafteffekten, at han ældes hurtigere og højere oppe, dels effekten af levetidsforlængelsen, at han holder sig bedre ung, når han bevæger sig hurtigt, så skulle ham, der nåede efter den beregning og de formler, at blive ældst, når de mødes, han skulle være ham, der kun har været påvirket af tyngdekraften. Det vil sige, ham, der har fløjet frit i luften. Jeg kan selvfølgelig altid bringe over på en eller anden tosset måde, hvis jeg påvirker med store kræfter. Men ham, der fløj frit, altså sådan der, han ville være ham, der skulle være blevet ældst, når jeg lå frem. Og hvis det var et ur, så er det det ur, der skulle være nået længst i forhold til den tid, de forlod det samme sted. Ja, altså, det er jo morsomt nok, at denne almene relativitetsteori kan jo siges at være testet noget ved, at denne effekt, at et ur går hurtigere og højere oppe end længere nede, den har man testet med atomkerner som ure for eksempel, og bruge den teknik, der hedder Mössbauer-effekten. Så man har i virkeligheden nogle radioaktive kerner, som vi kan groft set tænke på som noget, der svinger, som en slags ur. Og så kan vi sammenligne ved hjælp af denne meget snedige Mössbauer-effekt, hvordan de svinger i forhold til atomer, der ligger nede i stuen. Og man har fundet, at det stemmer perfekt med Einsteins beregning. Tiden går hurtigere højere. Ja, atomerne svinger hurtigere, og vi bliver formodentlig også ældre biologisk, men det er ikke så nemt at måle, når det er så små effekter. Rummets geometri, rummets punkter, har ikke nogen rigtig veldefineret mening, fordi det har ingen mening at sige, det her punkt i rummet, identificerer det med noget bestemt punkt i morgen. Der er ikke noget med at være på det samme sted, fordi det var det var relativitetsprincippet, at stå stille, altså at et punkt er det samme i morgen som i dag, har egentlig ingen mening ifølge relativitetsprincippet. Og endda spørgsmålet med i dag og i morgen har jo knap nok mening, fordi samtidig ikke har mening. Så i virkeligheden skal man helst i den specielle relativitetsteori allerede snarere tænke på begivenheder som det absolut meningsfulde. Altså begivenheder, hvor to tvillinger skilles ad, eller hvor en flok tvillinger mødes igen. Det har en mening. Så det er kun en kombination af et rumpunkt og et tidspunkt, der har en mening. Absolut mening i den specielle relativitetsteori. Det går over i den almene relativitetsteori. Så i virkeligheden skulle man hellere end at snakke om rummets geometri alene, så skulle man hellere snakke om tidsrumsgeometrien. Det vil sige, man skulle først tegne på tavlen
en tidsakse og en akse, der symboliserer rummet. Og så sige, nu vil jeg identificere punkterne på tavlen med begivenheder. Og så har jeg endda ved at snakke om dem som abstrakte begivenheder, så bliver om nogen af dem er samtidig, det afhænger af at tegne sådan en linje på tværs af tidsaksen og sy disse her samtidig. Og så kan man måske også bedre forstå, at samtidig ikke behøver at være så veldefineret, fordi det er sådan lidt arbitrært, hvem man siger samtidig. Det er, hvordan man deler punkterne, som symboliserer disse begivenheder ind. Så på den måde, så skal vi hellere identificere denne flade tavle med den specielle relativitetsteoris mængde af begivenheder. Altså af kombinationer af et tidspunkt og et rumpunkt. Men hverken tidspunkt eller rumpunkt er særlig veldefineret, men kræver faktisk en yderligere specifikationer for at blive meningsfuld. Det vil sige, der er ikke nogen absolut mening til det i relativitetsteorierne. Og derfor så er det kun kombinationen af dem, altså en begivenhed, der har mening. Kartoffeloverfladen skal nu svare til en tidsrum mangfoldighed, et tidsrum, eller hvad man nu vil kalde det. Og det vil sige, at jeg skulle på kartoflen måske tegne en tidskoordinatakse og skrive t ved, og en rumkoordinatakse og skrive x ved. Og så skulle jeg sige, at da vi ved, der er egentlig brug for 3 rumkoordinatakser, så har jeg smidt 2 væk. Men det er bare sådan af pædagogiske grunde. Og jeg skal måske også sige, at det er kun kartoffeloverfladen, der nu er tidsrummet. Og det, der er inde i kartoflen og det, der er udenfor, det er kun med af pædagogiske grunde og skal slet ikke være der. Så det er kun overfladen, jeg taler om. Og det andet er slet ikke til stede. Det er kun sådan demagogisk, pædagogisk, at jeg har det med. Og så kan vi så have, at disse krumninger af kartoflen ikke er flad. Det er så tyngdekraften. Og så er der en Einstein-ligning, der fortæller, hvordan man får denne krumning frem, hvordan den er knyttet og relateret til, hvilke objekter man har. Her ligger solen, her ligger jorden, og det giver så anledning til meget af den krumning. Ja, altså den måde, som man tænker på det på, når man beskriver den almene relativitetsteori, det er, at man tænker på én gang på alle begivenheder, som vi så vil sige til alle tider. Så det vil sige, at et eller andet sted på kartoflen der har vi måske Christian den 4. død, ikke sandt? Og et andet sted, der har vi min egen fødsel og sådan noget. I sådan et billede, hvor det er en tidsrumkontinuum eller tidsrummangfoldighed, der bliver jo vores historie, hvis vi regner, vi selv er små, det bliver til sådan nogle kurver, et tidsspor, vi laver. Hvis vi tænker af vores, i forhold til tegnenøjagtigheden på kartoflen, hvordan det skal nu tolkes, at så er vi ganske små mennesker, men vores levetid er lang. Så bliver det til sådan nogle tidsspor, der begynder et eller andet sted ved vores fødsel, og som ender ved vores død eller så. Og vi kan ligesom ikke undgå at bevæge os i den vej. Med mindre, at det var helt vildt, at der var, hvad der faktisk er mulighed for i formalismen, men aldrig er set i realiteternes verden, at kartoflen endda kunne have så modificeret geometri, at det svarede til, at den havde håndtag på. Hvis den havde håndtag på, så kunne man tænke sig, ja, men nu kunne jeg jo vores tidsspor kunne gå ud her og måske komme hjem igen til et tidligere tidspunkt eller noget vanvittigt af den art. Og den slags håndtag kan man diskutere, om de nu også virkelig kan eksistere. Men måske skulle jeg sige, at teorierne for, at de ikke eksisterer, er så indviklede, så men de er i hvert fald a priori i formalismen. Så det kræver noget af en større vanskelighed i at finde ud af, at de ikke skal være der, end at sige, at formelt er der sådan nogen i formalismen. Fordi jeg kan jo forestille mig sådan en kartoffel med en lille hang på. Så i første omgang kunne man godt forestille sig sådan noget. Og det vil sige, at i første omgang kunne man få sådan nogle underlige tidsmaskiner, at man kunne gå tilbage i tiden
Og man kunne også gå til fjerne steder. Der kunne måske være ormehuller, hvor man kunne gå ind i et sted, og så kom man ud et andet sted. Og så kunne man komme ud gennem sådan et ormehul, måske lidt tidligere, eller måske lidt efter. Og det kunne godt være, at det antal skridt, man ligesom skulle gå gennem ormehullet, var meget mindre, end hvis man skulle gå til den anden munding på sædvanlig måde, inde i vores univers.